Her er jeg. Alene, men ikke fortabt i ensomhed. De tavse graner står som statlige vagter. Naturen breder sig med sin indifferens. Hverken god, ej heller ond, blot indifferent. Her findes ingen dom og ingen facade. Kun den rå, urørte og nøgterne virkelighed. Bullshit i psykologiprofessor Harry G. Frankfurts forstand er hverken løgn eller sandhed. Blot overflade. Hvis jeg bullshitter, er jeg ligeglad med sandheden. Og derfor er bullshit værre end løgn. Ord ytret udelukkende for effektens skyld. Men her, midt i naturens indifferente realitet, er der ingen effekt at opnå. Kun væren, handling og konsekvens. Jeg har 2 stjernekastere stående klar. Til senere, når dagen bliver til nat, og himlen åbner sig som en frossen sø, hvor stjernerne knistrer som rester af en gammel ild. Men lige nu er det dagen, der er min fest. En fest uden larm, uden jag, uden masker. Mens menneskeverdenen tæller ned i uro og forvirring, tæller ulven op i uforvirret ro. En ro, der ikke larmer, men hvisker en visdom fra før støjen, fra før vi glemte, hvad det vil sige at leve. Vivere secundum naturam. At leve i harmoni med naturen er ikke et slogan, men en stille sandhed. Ex vivere internis. At leve indefra bliver muligt, når tankerne får plads til at ånde, som en stille vind gennem skoven her. Men vi mennesker, er stand-up-komikeren Ricky Gervais i både spøg og alvor, kaldet en opretgående art af narcissistiske aber. Vi har skabt et skisma, hvor menneskekultur er blevet naturens modsætning. De 2 kan ikke længere sameksistere. Vi har gjort alt det, der ikke er os, til et bagtæppe om en scene. En scene, hvor vi uhæmmet jagter opfyldelsen af overdrevne og oplevede behov. Overalt, hvor vi ser hen, ser vi kun vores egen refleksion. Vi lever efter kulturelle konstruktioner, som var de naturlove. Vi dyrker normer, regler og ritualer, som var de livets grundstof, og glemmer, at de blot er kulisser. Flygtige skeletter er noget, der kun på overfladen kan forveksles med mening. Vi har gjort illusionen til virkelighed, og virkeligheden til illusion. Den norske forfatter Erlend Loe skriver i den morsomme eskapisme Doppler følgende. Store øde landskaber holder op med at være store øde landskaber, hvis der er 1 eller flere mennesker i dem. Mennesket bestemmer, hvor blikket skal falde, og menneskets blik er næsten altid rettet mod andre mennesker. Men her, lige her, i dag, er illusionen væk. Her er kun det, der ikke er menneske, og en ulv. Ingen jagt på blikke. Ingen konkurrence om opmærksomhed. Ingen pralen med fjer, der alligevel fælder. Kun naturen og en sandhed, vi har glemt. At strejfe alene er ikke at være fortabt i ensomhed. Det er at finde sig selv langt fra støjen, midt i det, der betyder noget. Midt i det økosystem, vi fødes ind i og dør ind i, som et kort, forgængeligt glimt i tid og rum. Historikerne gav os vuggeargumentet. Vi kom til verden uden at vælge det. Vi forlader den uden at kunne ændre det. Hvis vi ikke kan lide os selv, hvordan skal vi så kunne lide alt det, der ikke er os? Og hvorfor i øvrigt lide i selvlede over det, vi ikke kan kontrollere?
Kun idioter gør det. Så lad være med at være en idiot. Drag omsorg for din fornuft og for dit mod, for det er ikke nok at være dydig, mådeholdig og retfærdig, hvis du samtidig er en kujon. Så skål for fornuften og frygtløsheden, for friheden og frisindet. Og for et nyt år, hvor vi tør være alene uden at være ensomme. Hvor vi tør være os selv og give plads til individuel refleksion og afvigende originalitet, uden at blive dømt, bedømt og fordømt. Vi er vævet ind i et økosystem, hvor styrke er afhængighed og frihed er fællesskab. Og mere end blot menneskefællesskab. Vi har potentiale til at forme og påvirke. Derfor har vi også ansvar for at forvalte. Ikke som herskere, men som vogtere. Ikke som forbrugere, men som beskyttere. For formålet med vores art er ikke at tømme verden for liv, men at holde den levende. At lade skoven her ånde, elvene løbe og himlen forblive blå. Kun da kan livet fortsætte som liv. Skål og godt nytår fra en vildmark hinsidan.